om smålighed. I kender det måske. Man er til fodboldkamp, og modstanderholdet er ved at vinde. Det står ikke til at redde. Vi taber med 2 mål. Efter kampen opstår der tumult. Taberholdets fans råber af vinderholdets fans, og det ender for det meste op i slagsmål. Alt det sker, fordi taberne ikke kan unde vinderne, at de har vundet. Men hvorfor kan man ikke bare lade vinderne være vindere? Hvorfor er det, at vi skal blive sure og råbe ting af hinanden, fordi vi taber? I bund og grund er det jo kun en fodboldkamp. Et spil. En leg. Fodboldkampen er bare et eksempel på en situation. I princippet kunne det foregå på alle mulige måder. I skolen, på arbejdet, derhjemme, alle steder. Det kaldes smålighed. Smålighed er egentlig bare et ord, der dækker over en følelse, som vi alle sammen har i os. Det er en forbudt følelse. Noget, man skal holde sig fra. Men hvem har ikke prøvet det? Følt det? Oplevet det? Når jeg tænker tilbage til da jeg var lille, omkring 5 år, tror jeg, husker jeg tydeligt, hvordan det var, når min lillesøster havde fødselsdag. Gæsterne kom i hobetal, og det samme gjorde gaverne. Der kom bare flere og flere. I starten gik det fint. Jeg kunne godt klare det. Hun fik kun tøj, perler og andre ting, som jeg godt syntes, at jeg kunne undvære. Men så begyndte hun at få alle de mere interessante ting, som Playmobil, Barbie-dukker og sådan noget. Jeg kunne mærke misundelsen vælde op i mig, og tårerne pressede sig på. Helt galt gik det, da hun åbnede gaven fra vores forældre. Det var et kæmpestort prinsesseslot, i lyserød, med lilla tårne og guldtrapper. Det kunne jeg simpelthen ikke klare. Jeg løb ind på mit værelse, begravede hovedet i min pude og græd af hele mit hjerte. I dag virker det dumt, at jeg græd. Men dengang var det umuligt for mig at lade være. Jeg tænker på, om jeg var smålig, fordi jeg ikke kunne klare, at min lillesøster fik gode gaver. Når jeg spørger mine forældre, siger de, at jeg jo kun var et barn. Det har de sådan set ret i. Men er det da okay, hvis man er et barn? Der er så mange ting, man kan slippe afsted med, når man er barn. Er smålighed en af dem? Er det okay, når man er barn? Det er i hvert fald ikke okay, når man er på min alder, og slet ikke, når man er voksen. Jeg er heldigvis også vokset fra det. Sådan da. Men kan man egentlig det? Vokse fra det? Jeg tror det ikke. Jeg tror, at alle er smålige nogle gange. Nogen er bare meget bedre end andre til at skjule, at man er det. Folk ved godt, at de er det, men vil ikke indrømme det. Man må jo ikke være smålig, især ikke, hvis man er voksen. Men hvorfor egentlig ikke? Selvfølgelig skal man kunne unde folk at få gode gaver og vinde i fodbold, men det er svært. For nogen er det næsten umuligt. Der er så meget, der kan gøre, at man bliver smålig. Fordi man er misundelig på nogen eller noget, som man ikke synes er fortjent eller fair. Misundelse minder egentlig meget om smålighed. Eller gør det? Jeg er faktisk i tvivl. Jeg har tit tænkt på, om jeg var smålig, da jeg var lille, eller om jeg bare var misundelig. Måske begge dele. Jeg ved det ikke. Men jeg behøver heller ikke at vide det. Jeg synes faktisk, at det er okay. For er smålighed ikke en følelse, ligesom sorg, vrede, glæde? Det er okay at være sur nogle gange. Det er okay at være ked af det. Det er rigtig godt, hvis man er glad. Men det er ikke okay at være smålig.
Det forstår jeg ikke. Hvem har bestemt, at det er forkert at være smålig? Forskere har fundet ud af, at man ikke kan kontrollere sine følelser. Man kan prøve at skjule dem, men man kan ikke forhindre, at det kommer. De har deres eget liv. Man kan ikke bestemme, om man vil være forelsket eller ej. Det er noget, der sker lige pludselig, ligesom vrede, glæde, sorg og smålighed. Derfor synes jeg, at det er okay at være smålig, ligesom det er okay at være vred. Det er hårdt at skulle være glad på andres vegne, når man er forfærdelig misundelig og kun ønsker, at det var sket for en selv. Men det er her, man skal tænke på de gange, nogen har sagt til en, at man er god til noget, at man er smuk, at man er en god ven, at de elsker en. Det er de situationer, man skal huske næste gang, man er til fodboldkamp. I stedet for at råbe af vinderne, skal man give dem et klap på skulderen. Alligevel synes jeg, at det er okay at være smålig. Til en vis grad.